Tak fordi vi må komme på besøg. I næste afsnit skal vi blandt andet besøge Hanne Nelander, som i mange år bestyrede Priors Dukketeatre på Købmagergade, et sandt mekka for modelteaterfolk. Butikken findes ikke længere, men Hanne gør, og hun har meget at fortælle. Og det er Alfred Jacobsen er jo den eneste der i verden, der har lavet de der transparenter. Udover Priors Dukketeatre besøger vi blandt andet også teaterentusiasten Jonna Kolding Henriksen, der er multikunstner og togholder i teatret Spektakulus, der holder til i Fortmesterboligen på Masnedø, syd for Vordingborg. Jeg vil gerne beholde, at sådan er det. Det skal vi ikke have ødelagt. Men hvad dalernede må også gerne være med til. Jeg tænkte, hvis det her var en akrylplade. Og jeg er i gang med noget med at belyse det, så der kommer flyvende skyer. Og jeg har også en idé om, at jeg har to monitorer, der skal op og stå bagved. Jeg kan godt tænke mig at sætte hype, teknik og det hele, men papir. Ja, ja, ja. Så det er bedst for alle verdener. Det er drømmen. Hun har store visioner. Historien om et teater her på DK4.